Jeg skal udstille min pik. 26-årige Jimmy Sommer er kunstner på Institut for X. I dag er en stor dag. Jimmy skal nemlig udstille en skulptur af hans penis som et forsøg på at eksponere sine egne sårbarheder. Altså, det er første gang, hvor jeg virkelig skal arbejde med min sårbarhed i et kunstværk. Det har også været noget, hvor jeg tænkte sådan, har jeg egentlig lyst til det? Begyndte at få lidt kolde fødder en gang imellem. Det handler om usikkerhed i den nøgne krop, og hvem er vi, og hvordan identificerer vi os med os selv. Grunden til, at jeg gerne vil fremvise min sårbarhed, det er egentlig en indre proces. Kunstværket har fanisering denne eftermiddag i sexbutikken Peach på Mejlgade i Aarhus. Udstillingen består af en præcis afstøbning af Jimmys penis med en tilhørende beskrivelse af historien bag, samt fire hudafstøbninger i beton. Som barn var jeg træt af min pik. Den voksede hurtigere end de andres på mit klassetrin. Blev der talt om den. Jeg skammede mig og havde lyst til at skære den af. Jeg prøvede at bøje den midt over for at gøre den mindre. Trods det har jeg fået et komfortabelt forhold til den. Fanisering er nu åben for aarhusianerne, og indtil videre er arrangementet forløbet som håbet for kunstneren Jimmy Sommer. Jeg kan rigtig godt lide det. Det er virkelig afslappet og rart. Jeg føler, at det ikke bliver mødt med en form for dom, men mere en form for nysgerrighed, og det kan jeg relatere til, og den her, det kan jeg godt se. Det styrker det, og gør det i virkeligheden en sårbarhed til en styrke lige pludselig. Jeg er rigtig glad. Jeg er rigtig glad, og der er sol, og der er nogle dejlige venner, der er kommet. Skål for pølser. Skål for pølser. Jeg skal udstille min pik. 26-årige Jimmy Sommer er kunstner på Institut for X. I dag er en stor dag. Jimmy skal nemlig udstille en skulptur af hans penis som et forsøg på at eksponere sine egne sårbarheder. Som barn var jeg træt af min pik. Den voksede hurtigere end de andres. Jeg skammede mig og havde lyst til at skære den af. Trods det har jeg fået et komfortabelt forhold til den. Pølser. Skål for pølser. Skål for pølser.